Velkommen til. Fedt, I vil bruge jeres eftermiddag i selskab med os. Vi har lavet det her webinar for at dele fund fra den her rapport, som vi, Esben, Thomas og jeg har skrevet sammen med vores kollega Maj. Det er en rapport, vi har skrevet på eget initiativ, fordi vi gerne vil gøre os selv og så forhåbentlig også andre klogere på forskellige typer af legaliseringsmodeller for cannabis, og på hvad vi på nuværende tidspunkt ved om konsekvenserne af legalisering af cannabis. Det skal siges, at den her rapport er ikke en systematisk gennemgang af forskningslitteraturen, men det er dog alligevel en grundig gennemgang af relevante overbliksartikler over studier, som undersøger effekterne af legalisering i USA og Canada og Uruguay, som er de lande, der havde legaliseret, da vi lavede rapporten. Og så langt størstedelen af det forskning, der bliver gennemgået, er fra USA og Canada. Programmet for webinaret er, at først så siger jeg noget om legaliseringens konsekvenser for folkesundhed og trafik. Bagefter kommer Thomas på og siger noget om kriminalitet og marked. Og bagefter siger Esben noget om cannabispolitik i et narkotikapolitisk perspektiv. Og der vil være plads til korte opfølgende spørgsmål efter hvert oplæg. Så hvis I har et spørgsmål, så må I meget gerne skrive det i Q&A så sidder vores praktikant, som også hedder Esben, og læser dem op for os efterfølgende. Og efter oplæggene, så bliver der plads til sådan generelle spørgsmål og diskussion. Først så vil jeg lige fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Sinikka Kvarme, jeg er cand.soc, hvilket betyder, at jeg har læst statskundskab og psykologi, og så er jeg postdoc på Center for Rusmiddelforskning, og her har jeg også skrevet Ph.D. om brug af cannabis som medicin i Danmark. Og lige nu sidder jeg og skriver på et postdoc-projekt, der hedder CanInfo, hvor vi undersøger motiver for brug og forbrugsmønstre blandt cannabisbrugere, og så har vi også udviklet noget informationsmateriale om cannabisbrug, som er målrettet unge, hvor vi informerer om, hvordan cannabis med THC påvirker det indre cannabinoide system. Og det materiale, det har vi så testet og revideret igennem interviews med danske unge cannabisbrugere, og materialet består af en folder og en video, og det ligger klar til, at man kan hente det på psu.au.dk/caninfo. Jeg har stået for den del af rapporten, som kortlægger legaliseringens konsekvenser for folkesundhed og trafik. Og det har jeg kigget på, hvad der sker med forbrug af cannabis og med cannabisrelateret hospitalsbesøg, med afhængighed og psykoselidelser og med udvikling i THC og med cannabis og trafik. Men inden jeg går i gang med at fortælle om det, så vil jeg gerne lige sige noget kort om perspektiver på cannabis, fordi cannabis kan være mange forskellige ting, og udover planten kan bruges som byggemateriale og tøj og mad, så kan planten også bruges til at påvirke kroppen, og bare inden for de egenskaber, der er der også en enorm variation, både fordi planten indeholder mange hundrede aktive stoffer, men også fordi vi mennesker har mange forskellige formål, når vi bruger den. Men sådan lidt groft set, så kan man sige, at der i hvert fald er tale om 3 forskellige typer af brug. Så noget cannabisbrug er rekreativt, altså for sjov, og andet cannabisbrug er medicinsk, og begge de 2 typer af brug kan være relativt uproblematiske, og noget, som individet oplever at få noget positivt ud af. Men for nogen kan et cannabisbrug udvikle sig til at blive et problematisk brug. Og jeg har gennem tiden snakket med rigtig mange mennesker om cannabis, og det er min opfattelse, at cannabis er noget langt de fleste mennesker har en holdning til. Og fordi cannabis kan være så mange forskellige ting, så er det også muligt at nå frem til meget forskelligartede perspektiver på cannabis. Og det strækker sig helt fra de mennesker, som er meget cannabis-negative, til dem, som er meget cannabis-positive. Og jeg har egentlig sympati for begge perspektiver, så man kan sagtens udvikle et meget cannabis-negativt perspektiv, sikkert især hvis man har erfaring med unge mennesker, som udvikler et misbrug eller en psykose. Og man kan også sagtens udvikle et meget cannabis-positivt perspektiv, hvis man har et uproblematisk rekreativt brug, eller hvis man har et medicinsk brug, som man oplever har medført en større livskvalitet. Så det er helt klart muligt at komme til vidt forskellige konklusioner på, hvad den her plante er for noget, og hvordan vi bør håndtere den. Og grunden til at sige alt det her, det er fordi, jeg gerne vil nå frem til den pointe, at vores formål med den her rapport, det er at forholde os cannabis objektivt, og prøve at få et overblik over, hvad der sker for hele samfundet på en lang række væsentlige parametre, når man legaliserer cannabis. Og med det er vejen, så lad os se på, hvad vi har fundet. Det, man har fokuseret allermest på i undersøgelser, det er, om legaliseringen får forbruget til at stige.
Og når man sammenligner med andre rusmidler, så ligger cannabis relativt lavt i forhold til de skadelige sundhedseffekter, også i forhold til rusmidler som andre rusmidler, som er legale, som alkohol og tobak. Men en eventuel stigning i forbruget af cannabis er stadigvæk væsentligt, fordi cannabis kan have nogle akutte negative konsekvenser, primært i form af psykisk ubehag, og så kan cannabis have nogle langsigtede negative konsekvenser i form af afhængighed og i sjældne tilfælde i udvikling af psykoselidelser. Så stiger forbruget efter en legalisering? Ja, både i USA og i Canada og i Uruguay. Og her er det så også væsentligt at være opmærksom på, for hvilke grupper af befolkningen stiger forbruget, fordi vi ved, at unge er mere sårbare over for de negative konsekvenser ved cannabisbrug. Så der er en beskeden stigning i brug hos voksne. Der er måske også en stigning hos unge voksne, og for de helt unge, der peger forskning ikke i nogen entydig retning. Der er også noget, der tyder på, at stigningen skyldes interesse fra novicer, så der er et stabilt brug blandt dem, som bruger mere ofte, men måske er der nogen, der er nybegyndere i forhold til cannabis, som kommer til. Skyldes den her stigning i brug så legaliseringen? Ja, nok delvist i USA og Canada. Ikke i Uruguay er der ikke nogen legaliseringsrelateret stigning, men der er mange forskellige typer af data, som indikerer en legaliseringsrelateret stigning i brug i USA og Canada. Så man har både kigget på selvrapporteret brug, så har man kigget på THC i spildevandet og stoftester på arbejdspladser og på hospitaler, som kan se en stigning, som er relateret til legaliseringen. Et forbehold i en dansk kontekst, det er, at vi i Danmark har et lavt cannabisbrug sammenlignet med USA og Canada. Så det kan godt være, at en legalisering vil påvirke Danmark anderledes. Der er lige i de her dage, det er jo ikke med i rapporten, men der er kommet nye tal fra Tyskland, hvor man har set, hvad der sker for brug blandt unge efter legaliseringen. Og for de helt unge, der er brug faldet, så der er 6,1%, der har brugt mindst en gang de sidste 12 måneder. Og for de lidt ældre og de unge voksne, der er brug steget. Så det ligner lidt de tal, der også er fra USA og Canada. Et andet centralt tema, det er, at der sker en stigning i cannabisrelateret hospitalsbesøg efter legaliseringen. Og de fleste studier finder en stigning i USA og Canada. Ofte er det hospitalsbesøg relateret til ubehag ved akut cannabispåvirkning, som angst og paranoia. Så er det utilsigtet cannabisindtag, og så i sjældne tilfælde er det cannabisrelateret kvalme. Noget, man har rigtig meget fokus på derovre, det er, at der er sket en stigning i utilsigtet indtag af cannabisprodukter blandt børn. Så børn kommer oftere på hospitalet, fordi de har spist et cannabisprodukt og er påvirket med bevidsthedsændringer og sløvhed og hurtig hjerterytme og opkast. Og man har ikke set dødsfald blandt børn i forbindelse med cannabispåvirkning, men omkring en tredjedel af de her hospitalshenvendelser er så alvorlige, at de kræver en indlæggelse. Så kan man sige, at den her stigning sker den så på grund af legaliseringen. Måske ja, men kun delvist. Så der var faktisk allerede en stigning før legaliseringen, som man godt kunne have forestillet sig, så har fortsat efter legaliseringen. Og i sig selv, så kan man også godt forestille sig, at legaliseringen fører til, at flere tilfælde bliver dokumenteret. Både fordi folk er mere tilbøjelige til at søge hjælp, når cannabis er lovligt, og samtidig fordi, at hospitalerne nok også bliver mere opmærksom på at dokumentere tilfælde. Men udover data fra hospitalsbesøg, så er der også et stort og derfor også en relativt overbevisende studie af cannabisrelaterede henvendelser til giftlinjer i USA, som inkluderer alle data fra stater i USA fra 2010 til 17. Og her kan man se, at legalisering af cannabis i sig selv fører ikke til signifikante ændringer. Men når man i gang sætter et kommercielt salg af cannabis, så sker der en signifikant stigning i cannabisrelaterede henvendelser. De to største sundhedsudfordringer relateret til et hyppigt cannabisbrug er risiko for at udvikle afhængighed af cannabis og risiko for at udvikle en psykoselidelse. Og man estimerer, at ca. 10% af de mennesker, som bruger cannabis, udvikler cannabisafhængighed. Og der er forskellige typer forskning, som indikerer, at cannabis kan være en medvirkende årsag til udvikling af psykoselidelser, som f.eks. skizofreni.
Og jeg har hørt nogle gange folk være skeptiske over, hvorvidt der egentlig er en årsagssammenhæng imellem cannabisbrug og psykoselidelser, så derfor så jeg har skrevet et kapitel på dansk i vores nyeste antologi fra Centeret, som handler om psykisk sårbarhed og rusmidler. Og her gennemgår jeg, hvad vi ved om cannabis og psykiske lidelser. Og jeg gennemgår også den viden, der ligger til grund for, at nogen mener, at vi kan antage, at der er en årsagssammenhæng. Men stiger cannabisafhængighed efter legaliseringen? Der er indikationer på en stigning i brug af sundhedsydelser til cannabisafhængighed i USA, men ikke i Canada. Der er ikke nogen data fra Uruguay. Det er usikkert, om stigningen i USA skyldes legaliseringen. Og faktisk er det også sådan, at det er lidt svært at vurdere udviklingen i cannabisafhængighed ud fra forbrug af sundhedsydelser, fordi legaliseringen måske faktisk godt kan føre til, at færre søger hjælp for cannabisafhængighed, når det er lovligt. Stiger antallet af psykoselidelser efter legaliseringen? Der er ikke fundet nogen signifikant sammenhæng mellem legalisering og psykoselidelser, men der er indikationer i data fra USA på en legaliseringsrelateret stigning. Og der er det forbehold her, at der ikke er særlig mange studier, og så er der også det forbehold, at afhængighed og psykoselidelser er fænomener, hvor man kan forvente nogle års latenstid, så de fund, man har nu, er på relativt kort sigt. Vi har også kigget på, hvad der sker med THC, hvor der heller ikke er særlig meget data. Men THC er væsentligt at kigge på, fordi der er en tæt sammenhæng mellem brug af cannabis med et højt THC-niveau, og så de negative konsekvenser, der kan være ved et cannabisbrug. Og der er lidt en parallel til alkohol her, fordi alle ved, at der er forskel på at drikke vodka og så letøl. Så på samme måde er der også forskel på, at man ryger Bornholmer Hamp, den type vi havde herhjemme i 70'erne med 1-2% THC i, og så på at bruge noget af det hash, du kan købe på det illegale marked herhjemme i dag, som ligger et sted mellem 25 og 30% THC. Så stiger THC-niveauet efter en legalisering? Ja, både i Canada og USA er THC-niveauet steget efter legalisering. Uruguay har en grænse på 15% THC. Og så kan man sige, stiger THC-niveauet så på grund af legaliseringen. Det kunne man godt argumentere for, at der måske på grund af legaliseringen er en større stigning, fordi man har tilladt nogle nyere produkter, som typisk har meget høje niveauer af THC. Men samtidig så er der en tendens til, at THC-niveauet stiger også i lande, som ikke har legaliseret. I hele Europa og i Danmark har vi set en stor stigning i THC. Herhjemme i Danmark jeg har sammen med kollegaer fra Centeret og i samarbejde med de retsmedicinske institutter været med til at undersøge THC-niveauet i konfiskeret hash i København, Aarhus og Odense. Og her kan man se, at det har ligget nogenlunde stabilt i nullerne, og så er der sket noget i 10'erne, hvor det er kommet op omkring de der 25-30%. Så grundlæggende stiger THC-niveauet både under forbud og legalisering, medmindre man selvfølgelig har regler for THC-niveauet, som de har i Uruguay. Noget andet, som er væsentligt, er, om legaliseringen fører til mere kørsel i påvirket tilstand. Så sker der en stigning efter legalisering. Ja, måske i USA og Uruguay. Fund fra Canada peger lidt i begge retninger. Der er ikke særlig meget data på det her område her. Der er fundet en lille, men signifikant stigning i færdselsuheld med dødelig udgang efter legalisering i stater i USA og i Uruguay. Og der er også fundet en stigning i antallet af personer, som kører med THC i blodet i stater, hvor cannabis er legaliseret. Og det skal så siges, der er forbehold over for det fund, at cannabis kan spores i blodet i længere tid, end man egentlig er påvirket. Så det er nok der er lidt for lidt forskning til at kunne sige noget definitivt i forhold til legaliseringspåvirker på påvirket kørsel, men der er nogle få indikationer på det. Det er nok den mest fair måde at udlægge det på. Det var mine 5 punkter. Inden jeg åbner op for spørgsmål og kommentarer, så vil jeg gerne lige slå fast, at selvom den her rapport er grundigt gennemarbejdet og forsøger at dække en lang række parametre, så dækker den ikke det hele. Så der kan godt være, at der er andre relevante sundhedsparametre, som enten ikke er velundersøgt, eller som vi ikke er nået omkring, eller som først er kommet ud efter rapporten er udgivet. Det er også sådan, at den tilgængelige forskning, som undersøger sundhedseffekterne ved en legalisering, nok har en tendens til at fokusere på de negative sundhedskonsekvenser ved en legalisering. Så det kan man se fra den her, det her overblik over den tilgængelige legaliseringslitteratur fra 2023, hvor man kan se, hvor fokus har ligget sådan rent forskningsmæssigt, når man har undersøgt legaliseringskonsekvenser. Så de 3 mest dækkede områder undersøger brug,
hyppighed i brug og påvirkning, og den fjerde mest undersøgte er COD, som er Cannabis Use Disorder, hvilket bare er det, vi kalder cannabisafhængighed på dansk. Men sådan grundlæggende er der mest fokus på de potentielle negative sundhedseffekter. Og det er nogle gange sådan, at som man råber i skoven, får man også svar. Så det, man vælger at fokusere på, det er også det, man kan sige noget om. Hvilket nok også er naturligt nok, at man vælger at fokusere ressourcer på at undersøge, om en ændring i politik har negative folkesundhedskonsekvenser. Men man kunne også have forholdt sig til nogle potentielle positive folkesundhedskonsekvenser. For eksempel kunne man forestille sig, at legalisering kan have en positiv indvirkning på cannabisbrugernes helbred. Og der er faktisk noget nyere forskning, som tyder på, så i april i år, der kom der et fund fra et pilotforsøg i Schweiz, hvor cannabis er ulovligt, men hvor det er lovligt at udskrive cannabis til rekreativt brug, hvis det er en del af et studie. Og der kan de se, at dem, som får legal adgang, de har et reduceret cannabisbrug og også reduceret cannabisafhængighed, sammenholdt med folk, der bliver ved med at bruge fra det illegale marked. Det kan også godt være, at der er nogle erstatningseffekter af øget tilgængelighed af cannabis, som er positive for folkesundheden. For eksempel er der sådan et konkret eksempel fra det studie, jeg nævnte før, hvor man kan se, at legaliseringen af cannabis har ført til en nedgang i overdoser med syntetiske cannabinoider. Og det kan godt indikere, at der er en erstatningseffekt fra de syntetiske cannabinoider til cannabis, hvilket alt andet lige er sundere, fordi at man kan dø af de syntetiske cannabinoider. Så der er meget, vi endnu ikke ved, og der er områder, der bør undersøges bedre. Så skal vi ikke bare give ordet til Thomas så? Jo, tusind tak. Så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan dele. Jeg skal bare lige høre, kan I se min slide, Sinikka? Det kan være, at du kan fortælle mig. Det var rigtig godt. Yes, jeg kan se det. Det lyder godt, tusind tak. Jeg skal så fortælle om den anden del af vores rapport, hvor vi fokuserer lidt mere på, hvilke effekter kan en cannabislegalisering have i forhold til kriminalitet. Og det er jo et ret vigtigt emne, fordi det også er noget, der har optaget den politiske debat i Danmark rigtig meget, har fyldt meget der. Og det handler jo blandt andet om sådan nogle spørgsmål om, så legaliseringspolitikken, har den effekter i forhold til den illegale cannabisøkonomi? Har den nogle konsekvenser i forhold til kriminalitet generelt? Organiseret kriminalitet mere specifikt? Og så har det også et debatpunkt har også været, eller et indspark i debatten har også været rigtig meget, hvilken betydning kan en legalisering potentielt set have i forhold til politiets brug af ressourcer. Inden jeg går til rapportens fund, så vil jeg bare lige fortælle lidt omkring baggrunden for debatten omkring legalisering, når det handler om emnet kriminalitet. Så en del af baggrunden for, at man overhovedet diskuterer legalisering, jamen det er også, at der også både internationalt, men selvfølgelig også i en dansk kontekst, også til tider bliver rejst spørgsmålstegn ved den førte politik, altså forbudspolitikken. Herunder blandt andet om forbudspolitikken også er med til at så skabe nogle af de problemer, som man faktisk gerne vil undgå. Og det kan lyde lidt paradoksalt, men den nuværende forbudspolitik, det er faktisk en af de strukturelle betingelser for, at man overhovedet har et kriminelt marked. Så en forbudspolitik er med til at for eksempel sikre, at prisen på cannabis den er kunstigt høj. Og det er fordi, man kan sige, sådan et kriminelt marked, hvor der er en risiko for, at man bliver taget af politiet, så vil sælgerne tit og ofte lægge det, man kunne kalde for en risikobeskatning oven i den pris, man ellers vil tage på cannabis. Og det gør, at prisen på cannabis er højere, hvilket selvfølgelig også gør, at det potentielt set det at så engagere sig i ulovligt salg af cannabis også kan være mere attraktivt for de risikovillige. I et kriminelt marked, eller i et ulovligt marked, der er der heller ikke nogen aldersgrænse i forhold til køb af cannabis. Der er ikke nogen regler i forhold til markedsføring. Altså i de senere år har vi set rigtig meget proaktiv markedsføring på de sociale medier, for eksempel Snapchat, Instagram, Facebook osv. Der er heller ikke nogen produktkontrol, altså hvad er kvaliteten af den produkt, som bliver solgt på det her marked her. Og til sidst så betyder en forbudspolitik også, at rigtig mange af politiets ressourcer, de bliver reserveret til indsatsen mod cannabisbrugere. Det vil altså sige, det man også godt kunne kalde, i hvert fald se fra sådan en lovgivningsmæssigt perspektiv, på småkriminelle.
Og bare en indikation på det, så Kim Møller, som er kriminolog og arbejder på Malmø Universitet, han udgav her for et par år siden en artikel, hvor han viste, at der over de sidste par årtier er sket en markant stigning i lov om øv-sager, som jo er typisk besiddelsessager. Bare for os lige at så fundere det lidt i den danske debat, så har debatten omkring afkriminalisering af cannabis i Danmark været også karakteriseret af både sådan for- og imod argumenter, når det handler om legalisering af en god idé. Altså hvis man kigger på nogle af de sådan kriminalitetsrelaterede argumenter for en legalisering, jamen, så har det typisk været hævdet, at en legalisering det vil reducere det illegale marked for cannabis. Altså, vi har samtidig hørt udtalelser om, at hvis man opretter et legalt marked, så vil det udkonkurrere det illegale marked. Det vil også et andet argument er, at man vil fjerne eller i hvert fald mindske indtjeningsgrundlaget for de kriminelle bander og andre kriminelle selvfølgelig, og man også vil reducere det økonomiske incitament, som der kan være blandt unge for overhovedet at give sig i kast med at sælge cannabis. Et andet argument handler også om politiet, nemlig at man ved at legalisere, jamen så flytter man noget af de ressourcer, som politiet i dag bruger på at jagte cannabisbrugere og over til andre områder. For eksempel, at man så kan prioritere indsatsen mod de mere organiserede kriminelle mere. Det var ligesom argumenterne for. Så er der selvfølgelig også argumenter imod, som også handler omkring kriminalitet. Jamen altså, der er der også et synspunkt, som også er blevet fremført, jamen det er, at en legalisering ikke vil have nogen synderlig effekt i forhold til det illegale cannabismarked. Altså, det kan være, at de kriminelle de bliver ved med at sælge, eller at de kriminelle de kunne finde på at sænke prisen på cannabis, så de bliver ved med at være konkurrencedygtige i forhold til et legalt marked. Et andet fremført argument er også, at vi vil se en forskydning fra et marked til et andet. Altså hvis vi gør cannabis legalt, jamen, så vil de kriminelle forskyde til andre substanser, f.eks. kokain eller heroin, opioider, hvad det nu kan være. Det er nogle af de sådan, tydeligste argumenter, der tit og ofte bliver også fremhævet imod en legalisering. Og nu vil jeg bare gå til nogle af de fund, som vi fandt i vores studie. Så lad mig bare slå fast med det samme. En legalisering, det fjerner ikke fuldstændig det illegale cannabismarked. Og det viser studier både fra USA, Canada og Uruguay. Det viser dog også meget tydeligt, at der over tid, der sker der en gradvis forskydning fra det illegale marked og over i retning af det legale marked. Så et studie fra Canada, det viste for eksempel, at den andel af cannabisbrugere, som købte fra det legale marked en måned efter, man havde legaliseret cannabis i Canada, jamen der var det 8%, som sagde, at de havde købt primært fra det legale marked, og et år efter legaliseringen, jamen der var man helt op på 24%. Så er der et andet studie, hvor man har prøvet at monitorere perioden fra 2019 og til 2023, og den viste, at der skete en stigning fra 33%, som sagde, at de oftest købte cannabis fra det legale marked, det var i 2019, og til 2023, hvor det var hele 73%, som sagde, at de ofte købte cannabis, eller når de købte cannabis, så var det oftest fra det legale marked. Der er også studier, som peger på, at der også er en stigende andel af cannabisbrugere, som siger, at de udelukkende køber cannabis på det legale marked. Og nogle af de her klare fund, som peger i retning af, at der sker sådan en gradvis forskydning fra det illegale marked til det legale marked, jamen det bekræftes også af studier fra USA, og ligeledes også af studier fra Uruguay. Og lige her, faktisk i dag, så jeg lige at læse lidt op på det, fordi der er et nyt studie fra Tyskland, som Sinica også fortalte om, som også peger på en meget kraftig forskydning i retning af det legale marked. Så hvis man sådan skulle opsummere her, så det fjerner ikke det illegale marked, men det skaber en klar forskydning i retning af det legale marked. Selvom at man vælger at skabe et legalt marked, så kan der jo stadigvæk godt være cannabisbrugere, som vælger at frekventere det illegale marked. Så derfor så er det vigtigt, at man også har fokus på, hvad er det for nogle, når nu man har to typer af markeder, som en forbruger kan vælge imellem, hvad er det så for nogle faktorer, der gør, at man henholdsvis vælger det ene frem for det andet marked. Og der peger studiet også på, at nogle af de faktorer, som kan spille en stor rolle for forbrugerne, når nu de skal vælge, hvor det er, de vil købe deres stoffer, det handler om kvaliteten på cannabis.
Så et kanadiske studie viser, at omkring halvdelen mente faktisk, at den kvalitet, de fik på det legale marked, den var lige så god, eller faktisk bedre end på det illegale marked. Så det er selvfølgelig vigtigt, at man sikrer, at der er en god kvalitet. Så et andet parameter, det er sådan noget som tryghed. Igen i de her kanadiske studier peger det klart på, at der er en meget stor del af de respondenter, som deltog i det her studie, som finder, at det at så købe cannabis på det legale marked, det er mere trygt, og det er også en af hovedårsagerne til, at de vælger det. Så er pris, det kan både være en faktor, som tilskynder, men også være en barriere. Og studier peger på, at prisen på det illegale marked er stadigvæk lavere end på det legale marked, men også at prisen er, det prisskel, der er mellem det legale marked og det illegale marked, også bliver mindre og mindre. Det peger studier på i Canada. Men det er selvfølgelig noget, som man skal være opmærksom på. Altså det er jo man skal kunne være konkurrencedygtig, kan man sige. Og så er der en fjerde barriere, som handler omkring tilgængelighed. Igen er det her baseret på kanadiske studier, hvor de geografiske afstande er store, så man kan sige, hvor langt man har til at kan komme til et sted, hvor man kan købe cannabis legalt, jamen det spiller også en rolle, og er der simpelthen for langt, jamen så vil man også, det vil være en af de faktorer, som også kunne spille en rolle i forhold til, at man vælger at købe det fra det illegale marked. I en dansk kontekst kan man sige, jamen så det nytter ikke noget, at vi kun vil have legale salgssteder, hvis man vælger det, og have dem i Aarhus og København. Vi skal også sørge for, at de er fordelt ligeligt i landet, hvis det er, at man vælger at gå den vej. Så kan der være nogle af de barrierer, som også kan gøre det svært i forhold til det legale marked. Jamen det handler om sådan noget med restriktioner i forhold til adgang. Det kan være, at i nogle lande har man restriktioner på, hvor man siger, jamen det er kun statsborgere, som kan købe. Vi vil ikke have udlændinge til at købe. Der kan også være aldersgrænser. Der kan være rigtig god grund til at så sætte en 18-års grænse for legal salg. Men man skal selvfølgelig også være opmærksom på, at med den aldersgrænse, så kan der også være en unge gruppe, som så vil være tvunget til at så købe fra det illegale marked. Så man kan sige sådan helt overordnet set, når det er sådan, at man i en kanadisk og amerikansk kontekst har forsøgt at ligesom lave nogle gode politikker for, hvordan indretter vi det legale marked, så er det sådan en forsøg på at lave en balancegang mellem, at man på den ene side skal gøre det legale marked trygt, billigt, let tilgængeligt, og samtidig skal man selvfølgelig heller ikke gøre det så tilgængeligt og så billigt, at man også kommer til, at det kan komme til at have sundhedsmæssige implikationer, fordi man vil gerne have et legalt marked, men også samtidig sikre sig, at forbruget ikke fuldstændig eskalerer ud på et overdrev. Hvis vi zoomer ind på nogle af de to faktorer, som kan have en ret stor betydning, og som man jo selvfølgelig også skal gøre sig overvejelser over, når det er så, hvis det er, at man vælger og vil forsøge at lave sådan en legalisering, jamen det handler om pris og beskatning. Så pris, det er en klar faktor i forhold til, at det legale marked kan være konkurrencedygtigt, og studierne de peger meget klart på, at man skal sørge for, at man laver et legalt marked, hvor at prisen på cannabis er nogenlunde på niveau eller tæt på prisen på det illegale marked. Generelt set, som jeg sagde, jamen, så har man set i Canada, at efter at man indførte en legalisering, jamen, så er prisen på cannabis er faldet både på det legale marked, men det er faktisk også faldet på det illegale marked. Og man har også samtidig set, at prisforskellen på de to markeder også er blevet mindre over tid. Og så i forhold til det her med beskatning, jamen, der kan der være forskellige, også sådan trade-off, man skal lave. Så de forskellige lande, de har ligesom valgt forskellige beskatningsmodeller. Så for eksempel i Uruguay, hvor man har været meget optaget af, at man skulle lave en model, hvor man kunne være konkurrencedygtig i forhold til det kriminelle marked, jamen der har man lavet en variabel skattemodel, og det vil sige, at prisen den hele tiden, den er dynamisk og hele tiden tilpasses alt efter, hvad prisen er på det illegale marked. I USA, der har man, og Canada, der har man tværtimod valgt at have sådan, faste skattesatser. Og det er fordi, på den ene side, så vil man jo gerne have, at det legale marked skal være konkurrencedygtigt i forhold til det illegale marked, men samtidig så ser man også det legale marked som en indtægtskilde for staten. Og det er jo ligesom et argument for, at man også skal have en vis eller at man også skal sætte et vis skatteniveau, som jo selvfølgelig har effekter på prisen.
Som jeg nævnte, så et af de centrale temaer i den danske debat, jamen det har også været, hvilke effekter vil en legalisering potentielt set have på organiseret kriminalitet. Og det her, det er et af de områder, hvor der internationalt set mangler rigtig meget forskning. Og lige inden det her oplæg her, der sad jeg og læste op på et nyere studie, der lige er udkommet i august 25, som er et review-studie, som netop kigger på sammenhængen mellem legalisering og organiseret kriminalitet. Og deres pointe er, at det her, det er et klart understuderet felt. Vi fandt dog studier, og det er faktisk også nogle studier, som det her 2025-studie også peger på, som peger i retning af, at en legalisering kan godt medføre en reduktion i banderelateret kriminalitet. For eksempel var der et amerikansk studie, som viste, at en legalisering af medicinsk cannabis i nogle af de amerikanske stater, som grænsede op til Mexico, jamen det førte til en reduktion i drab og i voldskriminalitet, som man antager kunne være banderelateret på begge sider af grænsen. Der var også et studie, som blev lavet, hvor man sammenlignede Californien, hvor cannabis er legaliseret, med Pennsylvania, hvor det er illegalt, som viste, at blandt kriminalitetstruede unge, der var der en større tendens til, at de unge i Pennsylvania, de gav sig i kast med salg af illegal cannabis, i modsætning til i Californien. Og grunden til, at der formentlig ikke var så mange af de unge i Californien, som gav sig i kast med at sælge cannabis illegalt, jamen det er formentlig fordi, at de skulle konkurrere med et legalt marked. Så er der også en del studier, som peger på, at, som jeg også nævnte før, at prisen på cannabis generelt set falder, både i det legale marked, men også i det illegale marked. Og det betyder jo alt andet lige, at indtjeningsgrundlaget vil være mindre for de kriminelle aktører. Jeg vil også bare lige knytte et par ord til i forhold til det her med forskydning, fordi det har også været en central ting i den danske debat, altså det her med, at hvis man legaliserer cannabis, vil de organiserede kriminelle så begynde at forskyde til andre markeder. Og det er vigtigt at pointere, altså det her, det er et felt, hvor der rigtig mange mangler forskning, så det er svært at give et fuldstændig entydigt svar. Så i 2021, der lavede Xiong og hendes kollega et studie fra Colorado, hvor de fulgte en gruppe personer, som havde været fængslet for cannabisrelateret kriminalitet, så følger man den efter, at de så bliver løsladt. Det er sådan et recidivstudie for at se på, hvad er det for en type kriminalitet, hvis det er sådan, at de laver kriminalitet efter deres løsladelse, hvilken type kriminalitet giver de sig så i kast med. Og det pegede på, at en høj procentdel af dem gav sig i kast med andre typer af kriminalitet end cannabis, altså salg af andre typer af substanser. Omvendt, også i 21, blev der udgivet et andet studie, eller der blev lavet et andet studie af Meinhof og hendes kollegaer, hvor de prøver på at sammenligne prisen på, om en legalisering af cannabis, har det en effekt på prisen på andre substanser. Altså ser vi en kriminelle, som tidligere solgte cannabis, begynder de pludselig at forskyde sig over til salg af kokain for eksempel, hvilket jo vil føre til, at lige pludselig så er der flere udbydere i kokainmarkedet. Og derfor skulle man antage, at prisen på kokain vil falde, fordi prisen er større. Men det, som de finder, det er faktisk, at efter legalisering af cannabis, jamen, så skete der faktisk en stigning i prisen på heroin og på opioider. Det blev lavet i den amerikanske stat Columbia. Og forfatterne har faktisk en lille smule svært ved at forklare det her. Altså, hvordan kan det være, at en legalisering af cannabis fører til en stigning i pris på heroin? Og et af de bud, det giver, jamen, det er, at nogle af de her organiserede kriminelle, som har været engageret i ulovlig salg af cannabis, jamen, de har også samtidig været nogle af hovedleverandørerne af heroin. Og det er en mulighed, at eftersom at cannabis bliver legaliseret, hvor de måske havde deres primære indtægtskilde fra, jamen så trækker de sig ud af den stat og flytter sig til en anden stat. Og det er også derfor, at man lige pludselig ser en stigning i prisen på heroin, fordi der simpelthen er et fald af udbydere i den stat. Men igen, det er bare for så at sige, at der er lidt forskellige rettede studier i forhold til det her forskydningsproblematik. Så vil jeg sige lidt omkring effekter på sådan kriminalitetsniveau generelt set. Og der peger studierne også på meget blandede effekter. Så nogle amerikanske studier, de finder, at legalisering det fører til en reduktion i voldskriminalitet og ejendomskriminalitet. Andre peger derimod på en stigning i indbrud og tyveri. I forhold til det sidstnævnte, der er der dog den lille spidsfindighed, som man skal have i mente, at i USA, der har man en lidt kompliceret juridisk situation, hvor at cannabis er
ulovligt på føderalt niveau, men lovligt på delstatsniveau. Og det er sådan, at bankerne i USA, de følger faktisk den føderale lovgivning. Så det betyder, at når man skal gå til en cannabisbutik i en delstat, hvor det er legalt, så kan man ikke betale med kreditkort, fordi at bankerne må ikke tage imod betaling for de her butikker her. Og det betyder, at hvis man købe cannabis, jamen, så vil man medbringe kontanter. Og der er meget kriminologisk forskning, som også peger på, at i områder, hvor at der er, at folk har penge med sig i lommen, jamen der er også en større risiko for tyveri. Og det forklarer formentlig en del af det fund, at man ser en stigning i tyveri og indbrud, fordi det er rigtig meget af de områder, som ligger omkring de her cannabisbutikker i USA. Så kan der være sådan en afsmitningseffekt i forhold til naboområder. Så en legalisering af kriminaliteten i en stat kan godt have effekter på nabostater og derved og selvfølgelig også andre lande, hvor at cannabis stadigvæk er ulovligt. Så for eksempel i staterne Colorado og Washington, jamen altså, der ser man en stigning i de stater, som grænser op til dem, der så man en stigning i politiforretninger, som handlede om besiddelse. Og det er jo typisk fordi, at unge fra stater, hvor at cannabis er ulovligt, jamen de er taget over i stater, hvor det er ulovligt, købt det der, taget det med til deres hjemstat, og så bliver de taget af politiet. Man har også set også problemer med, at større mængder, som bliver produceret i stater, hvor det er legalt, jamen det bliver smuglet til stater, hvor det er illegalt, fordi prisen her er højere, og man kan få indtjening på det. Det er dog også, mange af de her studier her, de peger også på, at man skal være lidt varsom med at lave sådan for stærke kausal konklusioner, altså fordi der kan være mange andre faktorer, der forklarer, hvorfor er det, at kriminaliteten i et område stiger eller falder, som handler om meget andet end cannabis legalisering. Så vil jeg også bare nævne, at noget af det, man også skal være opmærksom på, det er også, at hvis man legaliserer, jamen, så kan der være risiko for, at der kommer fremkomsten af det, man kunne kalde for et gråt marked, jamen, som er for eksempel, at voksne køber cannabis legalt, men så sælger det videre illegalt til for eksempel personer, som er under 18. Der er også et opmærksomhedspunkt, man også skal have, som man også er tydelig i både i Canada og USA. Jamen det man kunne kalde for bagdørssalg. Det er, at man producerer cannabis legalt, men sælger det illegalt ud af bagdøren til kriminelle til en højere pris. Og så er der også selvfølgelig, som jeg sagde, jamen altså smugling fra stater, hvor at det er legalt, til stater, hvor det er illegalt, eller lande, hvor det er illegalt, hvor man så kan få en større fortjeneste. Det er nogle af de problematikker, man naturligvis også skal være opmærksom på. Til sidst så vil jeg bare sige lidt omkring politiets brug af ressourcer og opklaringsrate. Så i de studier, som vi kiggede på, jamen, de peger klart på, at en legalisering, det fører til en frigørelse af politiressourcer, som man så der, altså de ressourcer, som man tidligere brugte på indsatsen imod cannabisbrugere, jamen de vil i højere grad kunne blive brugt på mere alvorlig kriminalitet. Erfaringer fra Portugal, hvor man godt nok ikke har legaliseret, men hvor man tværtimod har en afkriminaliseringsmodel, jamen det peger på det samme, at da man afkriminaliserede, jamen så betød det, at politiet kunne prioritere flere af deres ressourcer mod den mere organiserede del af markedet, og det førte til en større antal af beslaglæggelser af større mængder. Studier fra USA, de peger også på, at det fører til en øget opklaringsrate for andre typer af kriminalitet, altså i forhold til voldskriminalitet, overfald og ejendomskriminalitet, hvilket jo igen formentlig handler om, at de ressourcer, man tidligere brugt på indsatsen mod cannabisbrugere, jamen de kan nu sættes ind over for andre typer af kriminalitet. Det er dog her lige vigtigt at så bemærke, at der er studier, som peger på, at den her øgede opklaringsrate, som man ser i forhold til andre typer af kriminalitet, det er ikke nødvendigvis en tendens, som sådan vil vare ved over tid. Wu og hendes kollegaer, jamen de fandt, at den øgede opklaringsrate, den faldt faktisk over tid ned på niveau igen. Det var det, jeg havde at fortælle. Så vil jeg stoppe med at dele. Skal vi fortsætte med Esbens oplæg? Ja, skal vi ikke gøre det? Jo. Jo, men så vil jeg lige dele min skærm. Jamen, jeg vil sige noget om, altså det er egentlig ikke, hvad skal man sige, en del af litteraturgennemgangen det her, men vi havde et afsluttende kapitel i den rapport, vi har skrevet, som
hvor vi prøver at sætte cannabis-legalisering ind i et narkotikapolitisk perspektiv. Så det er lidt det, jeg vil gøre her. Og altså, den vil vise mit oplæg her, at der er ikke nogen lette snuptagsløsninger inden for narkotikapolitikken, men at der ofte, eller for det meste, er tale om afvejninger og trade-offs mellem forskellige fordele og ulemper. Og det perspektiv, som jeg tager udgangspunkt i, altså det er et perspektiv, som vi ofte støder på i den narkotikapolitiske debat. Og det handler om, hvordan man i videst muligt omfang kan minimere skaderne og omkostningerne ved, at der bruges rusmidler i samfundet, og også ved nogle af de politikker, der findes i forhold til at regulere rusmidler i samfundet. Man kan sagtens have andre perspektiver på narkotikapolitikken. For eksempel, at det er moralsk forkert at bruge rusmidler generelt, eller det er moralsk forkert at bruge nogle bestemte rusmidler. Men i dagens Danmark er det sjældent, at man støder på den type argumenter i den narkotikapolitiske debat, så det er ikke noget, jeg vil berøre her. Først så vil jeg sige lidt om narkotikapolitik, for ligesom at få en ramme at tale indenfor. Altså narkotikapolitik, man taler tit om, at den består af 3 politikområder, eller 3 indsatsområder. Og den første, det er narkotikalovgivningen og håndhævelsen af den, altså det, man også kalder narkotikakontrol. Så er der forebyggelse af brug af illegale stoffer, og så er der behandling af personer, der har udviklet et problematisk forbrug af illegale stoffer. Og endelig så er der det, vi kalder for skadesreduktion, altså reduktion af skader forbundet med at bruge illegale stoffer. Og en narkotikapolitik kan karakteriseres som balancen mellem og indholdet af de her forskellige indsatsområder. Og det er vigtigt at have en mente, at sådan nogle forskellige politikområder, de kan sagtens være i konflikt med hinanden. Og det man ofte ser værende i konflikt med hinanden inden for narkotikapolitikken, jamen det er for eksempel, at narkotikakontrollen kommer i konflikt med skadesreduktionen. Fordi at visse former for narkotikakontrol kan faktisk øge de risici, der er forbundet med at bruge skader. Kan I ikke se min PowerPoint? Jeg synes lige, kan I se det her? Ja. Godt. I mange år så var den grundlæggende tanke bag dansk narkotikapolitik, det var, at udbuddet af illegale stoffer, det vil sige smugling, salg osv., at det skulle bekæmpes med straf, mens forbrug skulle begrænses gennem forebyggelse og behandling. Og man valgte faktisk eksplicit ikke at straffe stofbrugere, fordi man var bekymret for de negative konsekvenser, det ville have for dem i form af stigmatisering og marginalisering. Men i 2004, der gik man væk fra den tankegang, da man introducerede eller opskalerede straf som redskab til at få folk til at lade være med at bruge stoffer. Så i dag kan man sige, at dansk narkotikapolitik på den ene side vægter en forholdsvis streng kontrol, inklusive straf af stofbrugere, samtidig med, at man også har et forholdsvis veludbygget forebyggelses- og behandlingsapparat og en forholdsvis veludbygget skadesreduktionspolitik. I hvert fald i forhold til andre lande. Man kan også sige, at det er mange år siden, at vi har haft en samlet redegørelse for dansk narkotikapolitik. Narkotikapolitikken, den udvikler sig sådan lidt i form af knopskydning. Altså man kan se, at det seneste eksempel, det er den lovgivning og de politikker, der har været omkring unges brug af opioider. Altså noget, der opstår i relation til et problem, man er blevet opmærksom på i samfundet, og så laver man politikker i forhold til det. Og i forhold til andre lande, jamen så er det faktisk sjældent, at vi har en sådan samlet formuleret narkotikapolitik. Og sidst det skete i Danmark, det var i år 2007. Og der blev det formuleret som grundlaget for dansk narkotikapolitik af den daværende regering, at narkotikakontrollen eller forbuddet mod brug af illegale stoffer, det skulle være grundlaget for dansk narkotikapolitik. I andre lande, for eksempel lande, som har valgt at afkriminalisere besiddelse af illegale stoffer til eget forbrug,
der har man valgt at sige, om grundlaget for narkotikapolitikken, det skal være, at man vil tage hensyn til folkesundheden. Det har man blandt andet gjort i et land som Portugal, som er nok det eksempel på et land, der har afkriminaliseret besiddelse af illegale stoffer, som er mest kendt. Så vil jeg sige lidt om typer af skader og omkostninger i forbindelse med illegale stoffer. Og det er for at kunne diskutere eller sætte narkotikapolitikken ind i en sådan lidt mere oplyst ramme i forhold til, hvad det er for nogle valg og prioriteringer, man foretager, når man laver en narkotikapolitik. Fordi det er vigtigt at forstå, at hvordan brugen af rusmidler, organiseringen eller distributionen af rusmidler i samfundet via både illegale og legale markeder medfører forskellige slags skader og omkostninger. Ligesom det er vigtigt at forstå, hvordan forskellige narkotikapolitikker også påvirker fordelingen og omfanget og karakteren af skader og omkostninger i samfundet. Så først lidt om typer af skader og omkostninger. Der kan man for det første skelne mellem sundhedsmæssige skader og sociale skader. Altså hvor de sundhedsmæssige, det handler om de fysiske skader og lidelser på grund af stofbrug. Og hvor de sociale, de handler om de sociale omkostninger. Det kan være stigmatisering, marginalisering, vold, problemer i familien, økonomiske problemer osv. Når man så kigger på de sundhedsmæssige skader, så kan man også skelne mellem direkte skader, som skyldes egenskaber ved stoffet, altså hvordan stoffet påvirker kroppen. Og man kan tale om indirekte skader, som skyldes de omstændigheder, som stofferne indtages under. For eksempel at indtage stoffer under uhygiejniske forhold på gaden, hvis det for eksempel er injektionsbrugere af heroin eller kokain på en åben stofscene. Så kan man også skelne mellem, hvem der bærer omkostningerne. Om det er brugerne selv, der bærer omkostningerne ved de illegale stoffer, eller ved rusmidlerne i samfundet, eller det er omgivelserne. Det kan være familien, det kan være lokalsamfundet, eller det kan være samfundet som helhed. Og endelig så er det også vigtigt at have et tidsperspektiv ind i det, når man diskuterer skader og omkostninger i forhold til rusmidler i samfundet, hvor der kan være de mere kortsigtede, altså for eksempel de her forgiftninger, som Sinikka hun fortalte om, og der kan være de mere langsigtede, som kan være afhængighed for eksempel. Så når man laver narkotikapolitik, så er det afgørende, altså er det nogle af de afgørende spørgsmål, det er selvfølgelig, hvad skal man prioritere? Hvilke typer skader og omkostninger skal man fokusere på? Og i forhold til hvem? Og hvem skal bære omkostningerne og betale prisen for de rusmidler, vi har i samfundet? Og hvem skal bære omkostningerne og betale prisen for de narkotikapolitikere, vi har i samfundet? Det er nogle spørgsmål, som egentlig er det nogle grundlæggende politiske spørgsmål, og som jeg synes, og som ofte er fraværende i narkotikapolitiske debatter, men som egentlig burde komme frem, fordi at der er altid trade-offs, der er altid dilemmaer forbundet med at udforme en narkotikapolitik. Og det kan jeg illustrere med den her figur, som er en model til at forstå, hvordan narkotikapolitikker, altså narkotikakontrolpolitikker, fra de mest restriktive til de mest liberale påvirker omfanget, karakteren og fordelingen af skader og omkostninger ved stoffer i samfundet. Og som sagt, så kan man have andre perspektiver end det, jeg fremlægger her. Altså man kan også have et moralsk synspunkt om, at man ikke skal bruge rusmidler, eller man ikke skal bruge bestemte typer af rusmidler. Og det er helt legalt og helt fint, legitimt at have det perspektiv, men det er bare ikke det, jeg taler om her. Og den her figur, den viser så på den ene akse, altså omfanget eller af sociale og sundhedsmæssige problemer, og på den anden akse forskellige typer politikker fra forbud, og så over til et helt legalt marked.
Og så prøver man så her at kigge på, jamen, hvordan påvirker det så både omfanget og fordelingen og typerne af skader og omkostninger. Og der kan man sige, at ifølge den her model, eller den her måde at anskue det på, så uregulerede markeder, og det kan så både være kriminelle markeder, og det kan også være illegale markeder, er de mest skadelige, både for forbrugerne, men også for samfundet som helhed. Og en af årsagerne til det er, at der er økonomiske incitamenter til at få så mange som muligt til at bruge stoffer. I et ureguleret legalt marked, så vil man have en interesse i at få flere til at bruge stoffer, og det vil sige, at jo flere der bruger stofferne, jo flere vil udsætte sig for de direkte risici, der er forbundet med et givet stof. Det kan være, jo flere der drikker, jo flere vil få leverskader, jo flere der bruger cannabis, jo flere vil risikere at blive udsat for de her akutte sundhedsmæssige konsekvenser, som Sinikka hun talte om tidligere. Hvis man så kigger på et ureguleret illegalt marked under en stram kontrolpolitik, jamen der vil forbruget for dem, der bliver ved med at bruge de her stoffer, det vil blive mere risikofyldt. Og det skyldes, at de bliver udsat for flere indirekte skader. Det vil sige, at de omstændigheder, som stofferne de bliver indtaget under, bliver mere risikable. Så de udsætter sig selvfølgelig for de skader, der er forbundet direkte med et stof, men der er også nogle andre skader, som skyldes omstændighederne. Samtidig har vi så også de mere afledte samfundsmæssige omkostninger i form af organiseret kriminalitet, vold osv. Endelig kan man også sige, at kriminalisering i sig selv er en omkostning. Det er en skade, en omkostning, som samfundet bevidst pålægger en person for at have overtrådt loven. Og vi ved fra forskning, både i Danmark og andre lande, at kriminalisering vender den tunge ende nedad. Det vil sige, at det er især marginaliserede, socialt udsatte mennesker, som bliver kriminaliseret efter narkotikalovgivningen. Så ifølge den her, jamen, altså der vil den her model, jamen der vil den optimale narkotikapolitik, det vil være en politik, som både kan begrænse forbruget af stoffer, og dermed begrænse for færre til at udsætte sig for de direkte skader relateret til stofferne, og samtidig gør det forbrug, som så eksisterer, gør det mindre skadeligt. Så det vil altså sige, at narkotikapolitik, det er altid fyldt med dilemmaer, og der ikke er nogen lette løsninger. Det er altid afvejninger og trade-offs i forhold til, hvad man skal prioritere. Hvem skal man hjælpe? Hvilke skader og omkostninger vil man acceptere og bære som et samfund? Altså nogle grundlæggende politiske spørgsmål, som vi som forskere ikke kan gå ind og afklare for samfundet. Hvis vi så kigger på legalisering, jamen så noget af det, som vores litteraturgennemgang viser, eller i hvert fald antyder, det er, at en legalisering, der er noget, der tyder på, at der er et øget forbrug, i hvert fald i visse befolkningsgrupper, at der er flere folkesundhedsmæssige omkostninger, særligt de der akutte sundhedsmæssige omkostninger. Der er færre, der bliver kriminaliseret, og der er tegn på, eller der er ikke tegn på, det forskningen viser, at der sker en forskydning fra det illegale marked og over mod det legale marked. Og så viser forskningen også, at mere kommercielle og liberale modeller øger de folkesundhedsmæssige omkostninger i forhold til nogen, der er mere regulerede og mere restriktive. Så kan man sige, at under en forbudsmodel, jamen, som den vi har i Danmark, jamen der bliver både de direkte og indirekte skader på brugerne, jamen de bliver øget. Man har den organiserede narkotikakriminalitet og følgekriminaliteten.
Og så er der sådan nogle andre afledte effekter, som for eksempel udnyttelse af sårbare grupper til tvangsarbejde og drug trafficking osv. Og endelig så har vi det her problem med, eller den her, at de omkostninger, der er forbundet med kriminaliseringen i sig selv. Ja, jeg tror egentlig, jeg vil stoppe her for at perspektivere det her. Yes. Og man kan finde rapporten inde på vores hjemmeside. Og hvis der er opfølgende spørgsmål, så kan man sende en mail til mig. Ellers så tror jeg bare, vi vil sige tak for opmærksomheden.